så skal vi til at bygge Cindys nye hus, eller i Disney Legacy, der skal vi altså have et nyt hus, og den her gang, der bliver det et mere traditionelt hus. Det bliver også lidt mørkt. Jeg kan faktisk godt lide den stil, det har fået. Det er ikke 100% færdigt, da vi jo har et budget at gå under, og jeg mener, det var 53.000 i alt, vi havde, vi kunne lave hus for. Så der bliver de nødvendige ting, og ja, ellers så kommer der til at mangle lidt landskab og sådan noget. Så det må komme hen ad vejen. I hvert fald så går jeg i gang her med at lave taget på det her hus. Og som I kan se, så er det blevet i 2 etager. Det er ikke verdens største hus, da vi selvfølgelig ikke rigtig havde budgettet til at gøre det mega stort. Men jeg er tilfreds med det, og det er jo sådan set også det vigtigste, det er, at man er tilfreds med det, man har lavet. Her der kan I se, at vi vælger faktisk rimelig hurtigt det tapet eller beklædningen, vi skal bruge, og jeg synes, det var rigtig flot. Jeg kunne rigtig godt lide det. Så der bliver det her element af mørkeblå, er det, og så hvid. Så det er jeg. Det er jeg godt tilfreds med. I starten så ville jeg egentlig tage sort, men det hopper vi hurtigt fra igen. Det var jeg ikke så vild med at ændre det til hvid. Fordi, også lidt fordi, at der ikke rigtig var nogen vinduer, der matchede til dem der som sådan, og det ville jeg rigtig godt have. Men det var lidt svært, og ja. Men her ændrer vi også lige trappestørrelsen. Og det der, det så også bare dumt ud at sætte sådan et stort vindue der ved siden af, så det gør vi simpelt. Og så bruger jeg ufattelig lang tid på at lede efter vindue her, og det er meget svært. Så bær over med, at der går lidt tid med vindueskikning. Imens så kan jeg da snakke om det lille eller hint, jeg har lagt ud på min Facebook og på min Twitter. Muligvis også på min Snapchat. Ja, jeg mener, jeg har lagt det på min Snapchat også, men det her link, det er altså, eller ikke et link, et vink hedder det, til den nye serie, som starter her på kanalen om ikke så længe. Og grunden til, at der går lige et par dage, og sådan inden den nye serie starter, det er, fordi jeg skal lige i gang og lige have lavet en ny mini-billede og sådan noget, så... Yay. Men jeg glæder mig til at gå i gang, og jeg har sat mit eget lille twist på den her serie, så det er jeg svært godt tilfreds med. I hvert fald så får vi sat lidt blomster her. Jeg tænker, Cindy, hun ville godt have blomster ved huset for at vise, at det er også lidt hygge. Der kommer godt nok et træ. Og her der begynder jeg egentlig på noget have, og det fortryder jeg rimelig hurtigt igen. Så vi ender med at sætte 2. Sådan. Det er ikke så mange planter, der kommer, men det er, hvad der kommer. Derudover så er der også lidt med taget, men det kommer vi til. Så nu er jeg i gang med at sætte en trappe her indvendig. Og det bliver en meget stor entré, kan man vist godt sige, men jeg kan lide det. Jeg kan lide det, som om det er sådan en grand hall eller andet sted. Og jeg har også valgt ikke de højeste, men de mellemhøjeste vægge her til den nederste etage. Og ja. Så får jeg lavet et WC her, jeg får lavet et kontor. Og så går vi ovenpå, og der finder jeg egentlig ud af, hvor lille ovenpå egentlig er. Som I kan se, så stikker væggene, eller hvad er væggene stikker igennem? Tagene stikker igennem væggene, det var det, jeg ville sige. Og det irriterede mig faktisk lidt. Så jeg prøver at føre det hele vejen igennem, og det gjorde det egentlig bare værre. Jeg ved ikke, hvorfor det gør det der ved det hus. Det er faktisk lidt træls. Lidt træls. Så jeg prøver med noget andet tag for at se, om det hjælper. Det ser også bare dumt ud, så det sletter jeg igen. Bare roligt. Væk med sig. Her der gør jeg det så mindre. Det synes jeg også så dumt ud, og her der retter jeg det så ind efter, hvordan væggene er. Så vi arbejder med det. Her der sætter jeg så til gengæld et andet tag. Jeg vil godt have noget andet der foran.
Jeg synes ikke, det er så slemt, faktisk. Så ja, jeg kan godt lide det. Det er anderledes for min. For mit vedkommende er det anderledes. Så ja. Hvad har vi ellers? Sætter lidt dør ind. Sætter et gelænder. Ja, det hedder gelænder. Og får sat et gulv. Og vi ændrer lidt og gør lidt om. Og sådan. Men jeg regner med, at det her hus, det er det hus, de ender ud i at bo i. Så der kommer ikke et hus mere. Det er det sidste hus, i hvert fald, som Askepot kommer til at bo i. Og så går vi jo videre med, når barn nummer 3 kommer. Det skal vi også have til at finde ud af med barn nummer 3. Det er vigtigt. Nu er vi så gået i gang med at indrette, som I nok kan se. Og her, der har vi vask og... Og sådan, og så har vi spejl. Det er ikke det mest det er ikke det mest luksuriøse badeværelse. Der er det, man skal bruge, og det er egentlig det. Tøjkåb, sådan. Et par håndklæder, så kunne man også lige have ind. Og så tager vi ellers det andet WC. Jeg vil være 100% sikker på, at der er råd til alt det vigtige. Altså det vil sige WC og køkken. Og det er egentlig for mig, at det er det, der er vigtigst. Og så soveværelser. Undskyld bare. Og så soveværelser, selvfølgelig. Så ja. Det er det, der er vigtigst for mig. Der får de også et kappad nede på nederste. Jeg ved ikke lige, hvorfor det blev det nederste, men det gjorde det altså. Og så har vi køkkenet. Køkkenet er ikke særlig stort. Det indrømmer jeg gerne. Det er ikke det mest... fancy køkken ever. Det er meget hvad hedder det? Småligt, tror jeg vil kalde det. Muligvis. Og ja. Det er det, man skal bruge i køkkenet. Så det er en god ting. Det er en god ting. Finder nogle bordting her. Og det bliver de her cremefarvede. Jeg kan godt lide dem, jeg synes de er pæne. Og så kommer komfuret der og køleskabet derinde. Og så kommer der til at være skabe, og der kommer til at være det her, den her lille ø. Der bliver ikke noget med bare stole. Det kan godt være, at jeg sætter dem nu, men jeg sletter dem senere. Fordi det viser, at der ikke rigtig var plads til det. Og så sætter vi også nogle skabe op her. For ligesom at give det et lidt mere køkken feel, så det ikke hele ikke føler så tomt. Og så sætter så 3 skabe mere. Man kan aldrig få nok skabsplads, har jeg altid lært. Og så sætter vi en pære. Yes. Og et skærbræt. Og nogle knive, mener jeg også, vi sætter. Ja. Yeah. Og så rykker jeg lidt på det der. Rykker tilbage igen. Og så sletter jeg bare stolene, fordi vi skal jo have et spisebordsplads. Det skal man have. Altså, det går ikke uden. Og det er sådan lidt frem og tilbage med det, men vi finder ud af det til sidst. Meget stor lampe der. Dobbelt så stor. Og vi sætter den der. Meget flot, synes jeg. Og der kommer mange billeder op at hænge. Sådan lidt random her og der. Så ja. Yeah. Som man nok kan se, så er det... Der er ting i huset. Der er masser af ting. Det er slet ikke det. Det er bare meget minimalt. Altså det med, at der er lavet lige præcis til det, de har brug for. Og så er det det. Sofa-området kan jeg faktisk godt lide. Jeg synes, det er pænt. Af en eller anden grund, så... Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, det er rigtig pænt. Så. Jo, undskyld, hvis jeg gaber lidt, men det er aften, når jeg sidder og taler det her ind, og jeg har været i gang hele dagen. Jeg har bagt hele dagen. Jeg har bagt blåbær cupcakes. Jeg har bagt brownie cupcakes. Og så har jeg lavet pandekager. Bagt kokostoppe.
bagt en kokos kiwi lime kage. Og ja, det er virkelig så er jeg lidt træt nu her. Men jeg er aldrig for træt til at sidde og tale ind over, det er så hyggeligt, og jeg er alene hjemme. Tobias er hjemme ved en kammerat og hygge sig. Så her der får vi fat i Cindy's kontor. Det bliver hendes kontor, fordi det er hende, der er komiker, og det er hende, der skal skrive meget og sådan. Så det er altså hendes kontor, vi sidder med her. Og der kommer til at være selvfølgelig skrivebord, lidt hygge. Hendes mikrofon kommer også til at være der. Bare rolig, jeg har ikke glemt den. Og så kommer der til at være et billede. Og et tæppe, mener jeg også, der kommer. Så det er Cindy's kontor. Jeg kan godt lide det. Synes, det er hyggeligt. Sødt. Sødt er det. Og så kan jeg jo godt begynde at se, at det ser lidt småt ud med pengene. Så jeg tænker, at vi nok hellere må til at gå i gang med værelserne. Og selvfølgelig så starter vi med Emmas værelse, og vi har jo også, er det Michael, han hedder? Jeg kan ikke huske det. Michael har vi også, og så har vi et værelse til Prins. Men Prins, tænker jeg faktisk, skal flytte ud. Fordi hvis vi skal have et tredje barn, så skal vi have en ny far ind, og vi skal bruge Prinses værelse. Så jeg tænker, han er sådan lidt, jamen nu er vi flyttet i et nyt hus, så du kan godt klare dig, og sådan, så nu skrider jeg. Jeg har fundet en ny kæreste, så bye bye birdie, simpelthen. Så ja, det bliver spændende at se. Cindy's værelse er selvfølgelig lidt blot. Simpelt, der er ikke det vilde over det. Hun kan godt lide at holde sit værelse simpelt. Sådan. Børnenes værelse starter vi med at sætte nogle senge ind. De her værelse, de bliver identiske med senge. Ikke farven eller noget, med den måde, de står på. De bliver til gengæld ikke identiske med deres indhold. Det er meget forskelligt. Lille Emma, hun godt være, hun har fået et mindre værelse. Det kan vi godt blive enige om, hun har. Men hun har til gengæld ikke fået mindre hygge. Altså, hun er ved at være lidt større barn. Så derfor så får hun også lidt andre ting. Et spejl, og sådan hun vil gå op i sig selv og sit udseende og alt det her. Men hun får altså stadigvæk den her hygge, der er. Og nogle plakater har hun også fået op at hænge af sine idoler og sådan, så der ikke er noget der. Jeg vil ønske lidt, at vi kunne få plakaterne, så vi også vendte den anden vinkel, men ja. Michaels værelse, tænker jeg, at han er sådan en, der godt kan lide at hænge billeder op, og han kan godt lide, til at sige Ninja Turtles. Han kan godt lide det der Transformers og tegne og sådan, så han har det her mere simple drengeværelse indtil videre i hvert fald. Og så har vi selvfølgelig Prins, Hummer, som det er, og der bliver ikke lavet det store ved det. Det bliver bare en seng og noget godnathaløje, et par plakater og sådan. Så ja, det er i princippet det. Der kommer ingen skærmbilleder, fordi jeg viser huset i næste afsnit, der kommer af Disney Legacy. Så indtil da, så håber jeg, at I alle sammen... Ja, det er rigtigt. Vi laver lige lidt herom bagved. Sætter på trapper ind. Det er rigtigt. Men ellers så håber jeg, at I har nydt den her speed build. Jeg ved godt, der har været meget lige for tiden. Og jeg er faktisk selv glad for det. Jeg kan godt lide at bygge. Så jeg er glad for, at jeg er kommet tilbage med at bygge. Og det er jo det, der sker, når man cutter ned på nogle af let's playene. Så man har mere tid til at bygge. Og det er jeg glad for. Så jeg håber, I alle sammen får en rigtig god morgen, middag eller aften, og lige nyder det sidste, der sådan lige bliver gjort her i huset, inden vi slutter af. Så husk at passe på jer selv, og så ses vi ellers i næste afsnit. Indtil da, hej hej!